I dag der skal vi snakke lidt om de forskellige leasingformer, også kaldet finansieringsformer. Hvis vi starter med flexleasing. Flexleasing kaldes mere korrekt leasing på forholdsmæssig afgift. I al sin enkelhed betyder det, at man som leasingselskab kun betaler registreringsafgiften for den periode, leasingaftalen indgås. Flexleasing er en af de mest almindelige måder at lease en bil ud på. Det er også den metode, alle leasingselskaber benytter i dag, uanset om det er en ny bil eller en brugt bil, privat leasing, erhvervsleasing, split leasing, operationel leasing eller sæsonleasing. Grundtanken er ganske enkel. Et leasingselskab køber præcis den bil, du ønsker dig, med det formål at lease den ud til dig, i stedet for at du som privatperson skal betale for hele bilens pris med dansk afgift på én gang, så kan du altså lease bilen i den tidsperiode du ønsker, typisk mellem 6 til 12 måneder. Når den periode udløber, kan du forlænge kontrakten eller sammen med leasingselskabet finde en ny person til at lease bilen, også kaldet leasingtager. Med flexleasing kan du både lease en bil som privatleasing og erhvervsleasing. Ideen er meget simpel. Du betaler en førstegangsydelse, også kaldet udbetaling, som er det beløb, du betaler upfront ved kontraktens start. Udbetalingen bruges til at nedskrive bilens værdi. Der ligger ingen avance i selve udbetalingen til leasingselskabet. Det er udelukkende ren afskrivning. Herefter betaler du en fast månedlig ydelse i den vante leasingperiode. Når leasingperioden udløber, står du som leasingtager tilbage med en restværdi, der gerne skulle svare til bilens reelle værdi. Som leasingtager skal du anvise en køber til bilens restværdi efter endt leasing. Hvis man anviser en køber til f.eks. 250.000 kroner, og din restværdi er 230.000, så får du 20.000 tilbage af leasingselskabet. Men hvis du kun kan anvise en køber til mindre end de 250.000, skal du selv dække forskellen. Og det fremhæver bare betydningen af at have tillid til det valgte leasingselskab, da en nøjagtig beregning af restværdien er afgørende. En alt for urealistisk restværdi kan blive meget dyrt for dig. Derfor er det meget vigtigt, at du kan stole på det leasingselskab, du har valgt at have din bil hos. De skal have korrekt beregnet restværdien og ikke tilbyde en kontrakt med usande vilkår. Efter flexleasing har vi split leasing. Split leasing bliver også kaldet delleasing og er attraktivt, hvis du kører meget erhvervskørsel, da du ikke bliver beskattet af en fri bil. Split leasing betyder, at omkostningerne på bilen deles mellem din erhvervskørsel og din privatkørsel. Kører du f.eks. 80% erhvervskørsel og 20% privatkørsel, vil 80% af bilens omkostninger opkræves hos virksomheden, mens 20% opkræves hos dig privat. Split leasing er derfor yderst attraktivt, hvis du kører en hel del erhvervskørsel og ikke ønsker at beskattes privat. Typisk skal du have mere end 60% erhvervskørsel, før split leasing vil spare dig for penge. Og bemærk, at der ved split leasing er krav om korrekt registrering af kørte kilometer, og det løses ved hjælp af en elektronisk logbog, som indberettes til skat, og som er et krav ved split leasing. Den elektroniske logbog gør det nemt at registrere din kørefordeling, fordi den automatisk gemmer turen. Det eneste krav er en installation af en GPS, som registrerer din kørsel i en online kørebog. Fordele ved split leasing. Nummer 1. Der er ingen beskatning af firmabil, da du betaler for din privat kørsel, og derved bliver du ikke beskattet af fri bil, men i stedet bliver du opkrævet en procentdel af bilens omkostninger privat. Kører du meget erhvervskørsel, er den procentvise udgift som privat ofte meget lavere end almindelig beskatning. Derudover er der en mindre udgift for virksomheden. Hvis dit kørselsforbrug f.eks. er 80% erhvervs- og 20% privatkørsel, så sparer du altså virksomheden for 20% i forhold til den almindelige erhvervsleasing. Efter split leasing har vi operationel leasing. Med operationel leasing slipper du for uforudsete udgifter i forbindelse med din leasede bil, da det er leasingselskabet, der står på mål for bilens restværdi efter endt leasing. Ligeledes afholder leasingselskabet driftsomkostningerne, herunder serviceaftaler osv. Og det giver dig en enorm budgetsikkerhed. Processen er meget enkel. Du betaler først en udbetaling og derefter en fast månedlig ydelse. Du kører i bilen uden bekymringer om uventede udgifter, og når leasingkontrakten udløber efter den aftalte periode, leverer du blot bilen tilbage til leasingselskabet. Du har også mulighed for at købe bilen, hvis du ønsker det, men efter leasingperiodens afslutning er du ikke forpligtet til noget som helst. Du skal ikke bekymre dig om at sælge bilen eller lignende. Du leverer den blot tilbage til leasingselskabet, og så er der ikke mere der. Så har vi sæsonleasing. Sæsonleasing er kort sagt for dem, der gerne vil køre i en sporty bil om sommeren og en lækker SUV om vinteren. Man indgår 2 leasingaftaler, men da man kun har plader på en af bilerne ad gangen, betales der aldrig registreringsafgift på mere end én bil. Derfor hænger det fint sammen økonomisk. Og det var alle leasingformerne, som Simple Leasing tilbyder. Har du stadig nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentaren, og vi svarer på dem alle sammen.
Hos Simple Leasing har vi omfattende erfaring i leasingbranchen og kan give dig den nødvendige rådgivning, så du føler dig sikker i dine beslutninger. Hvis du har modtaget et leasingtilbud og ønsker en revurdering, så besøg vores showroom, så kan vi sammen kigge den igennem. Vi har altid tid til en kop kaffe og en snak om biler, og ellers så kan du finde mere på simpleleasing.dk. Tak fordi du så med.